mælk. Det ville det bestemt ikke. Morten, skal man tage det arbejde, der er? Man skal være glad for, at man bor i et land, hvor man har tid til at bruge fjernsynstid på at diskutere, om man skal tage det arbejde. Ja. Fordi det er jo helt fantastisk. Det er jo det, der er det smukke og fantastiske. Det er jo ligesom, at vi bor jo, vi har jo arbejdet og kæmpet os frem gennem vores udvikling og historik til, hvor man kan vælge, om man vil tage det arbejde. Og det skal man jo være glad for. Og den frihed skal man jo stadigvæk have. Det skal vi værne om. Jeg kommer rigtig mange steder rundt omkring i verden, hvor bare det er arbejde, så tager man det uanset hvad det er. Så det synes jeg for allerførst, man skal værdsætte. Så jeg synes, man skal have friheden til at vælge fra og til 100%. Lige så langt som man har i samfundet kan holde til det, og økonomisk man kan klare det som samfund. Men samtidig vil jeg sige, altså hvis man har taget en længerevarende for eksempel jurauddannelse, se og få den fede oplevelse, det er at arbejde på et savværk. Det er en kæmpe oplevelse, der er kammeratskab.